world. Fuck, I knew. Fuck my shit, bro. Ew. Fuck. Yo, come on. The room. Come on, the fucking room. The room. Oh. Yeah, fuck, fucking skint up. Just fucking skint up. Wo kann ich hin? What the fuck? Fortæl mig, hvad skal man mild i forskud, når jeg laver 10 lapper om dagen i overskud? Videre stiller til chaufførerne, siger det langt ud. Foran spiller, ja, det klør, og dukker de forhuden. Jeg på gaden igen. Jeg tager ikke hjem, for jeg har lavet min pen. Har der sko, der skal smules ind. Så for jeg forsyner dem. Og hvad de nøjer ikke hører, kan din mund ikke vide en til. Shit, Niel. Fuck. Kom nu, like. Anders olierede krop glinser i diskokonens skær, siger han det. Han danser så smukt i takt til 808. Kronens lyserøde fodboldtrøje skimtes som en veltilberedt kalvefilet på hans store, dejlige, solbrune muskler. Imens Henriette er dræt og bestemt vender ryggen i en 180 graders vinkel i en engelsk time af 21 slagerelever. Kønnes piger, og hun ved det. Hun ved det. Drengenes dronning, duk frisk fra det sydlige æg. En fornuftig repræsentant fra det modsatte køn. Med krusiduller. Kort sagt, hun er alle uddommelige mesterværk. Jamen altså. Og det siger ikke så lidt en klasse fyldt med sexede, små, beskidte sataner. Nej. Der fucker rundt i alt, alt for korte kostymer. Ja. Hvad sker der? Alle er med nye. Soloven i nye. En prøv til, og vi ved, vi er med. En grund til at skabe mere. Bare tag det roligt, vi har fået karakter. Vi vil aldrig lyve end i ny. For nu der sol og op, der skal by. Vi får 12, og vi klarer det godt. Pigerne i klassen trækker gennemsnittet op, det er flot. Ja, Anders, det er mit navn, det er mit navn. Jeg har mange mus, og Elias kommer jeg ind til. Ja. Min stress, hvor jeg har det næste. Når det er torsdag, for vi kan ikke være med det. Vi er så gode til at tage alle de rigtige beslutninger. Ej, ikke Sofie, hun bliver stiv, og hun er en svag drikker. Lejretur i øjne i. Vildt en brud, drengene græd som en sky. Drengene, de lavede ballade. Bare tag det roligt, ganske og fik skyld. Vi glemmer aldrig jer, der lille fyn. Lad dem skide. Vi behagler fokus på at blive tænkt side. Vi lader dem forklare, men vi fatter ikke en skid. For kan I synes, det er lort, vil du have, vi skal lide. Da jeg gik i skole, var jeg altid klog. God til bold, men en lille smule dog. Nu er ikke flere minisker, men ej, god røv. Alle ved, at Freja, hun er kaldt skolibus. Vandet fra Netto, men det skal ikke stoppe os. Sol over 9. Y. En fest til, nu er vi færdige her. Niels har aldrig gym. Den usynlige dreng har et snit på 4. Vi glemmer aldrig, vi var 9. Y.
under sol og vand. Det er jo i linje. Nu skal vi have en ordentlig banger. Op og stå, op og stå, hvis I elsker mine flag. Op og stå, op og stå, hvis I elsker mine flag. Vi stjæler på med samling, ikke sig til på Michael. Ja, vi stjæler på med samling, ikke sig til på Michael. Jeg kender harmonen.